Hvad siger du? Hvad siger du for god med? Han Shit. Siger du for? Så er vi lige stille. Så er vi ikke skrevet. Den siger du. Altså nu er det jævligt spændende. Den siger du høften. Vi har et halvt Jeg tror den er silverhøften og cool. Ja. Silverhøften, det er lov. Den silverhøften drikker grog og højere lige karamel med cool. Jeg går færdig til Silverhøften. Og silverhøften han drikker og... Jeg går færdig til Silverhøften. Talje... Er du med kamera? Forsigtigt. Er det okay med mikrofon? Okay. Silverhøften er... Ja. Sådan. Ja, det er der samme kamera, der bruger på anlæg. Ljus! Det er det samme kamera, der brugte på analybook.dk. Slække her lidt. Kan du slække lidt her? Kan du slække lidt her? Velkommen til Utrikes Danmark. Jubers... Nej, hvad fanden? Vi er jo for fanden i ungerne. Hvad kan det være? Jeg jubel sådan i Danmark. Og jeg finder Silverhøften. Den store er en malle, som jeg peger over. Jeg fyrer på ham nu. Jeg har fundet Silverhøften. Han bor i solen i Amazonas. Det amazonske åbeskår. Det er det store. Kæmpe. Jeg har en kæmpe høfte. TV2. Analybook. Og jeg skal finde Silverhøften. Hoften. Jeg skal finde ham. Okay. God vagt. Den er god. Ja, høje pølser. 75. Vi går videre til Silverhøften. Ja, okay. Ja. Jeg har fundet Silverhøften. Så her og lige... Det er lige... Jeg har fundet Silverhøften. Her er høften. Hvem er du? Hvem er... Ja. Kan du lige fortælle os, hvordan det er? Du ser hvor dum Hvem er du? Hvem er jeg? Levende træet. Kan jeg tage til kammeret til min ven? Silverhøften har problem med at sige, hvad han er og hvor han er. Slut. Kan du slutte? Ja. Kan du slutte? Ja. Du er min helvede kæve, men vi fundet Silverhøften. Nu kan jeg ikke starte her. Okay, Silverhøften. Hvad finder du at bo i skole? Det er fint. Du behøver ikke blot dansk papir. Nej, du er fra det obiske regnskole. Du skal ikke lige snakke dansk. Du skal snakke obisk. Bare for vi er fra Danmark. Ja. Ikke du taler. Ja, dansk. Humor. Jättebra. Det er fint. Det er også... Jeg skal bare tale lidt til min danske folk og sige. Det er dansk, det betyder... Silverhøften må bare. Han er ikke mycket. Han heter Gotthard. Hold an! Okay. Kan du... For helvede! Baben, for helvede! Jeg er Tromme. Der ringer. Goddag. Er du med? Er du med? Nu er det den her... Er du med? Det er en taxi. Vi er Silverhøften. Kom så for fanden. Okay, vi kommer. Vi takker for Silverhøften. Du er tilbage. Kotta og bær og så er med Silverhøften. Ja. Ja. Ja, tak. Vi takker Silverhøften. Tak. Vi takker dig. Tak. Kan du slutte og lyse på mig? Det giver os med... Det giver os så. Tak. Vi takker Silverhøften for... Du kan springe væk til skue igen. Ja. Løb lige op i 30. Og vi har den der... Dyve, den digte jyde. Vi finder den der hofte, så... Vi finder der ikke Ole. Nej, du er Silverhøften, du er bare... Du er for hjemme, for helvede. Gå nu! For bare... Hold kæft. Vi takker Silverhøften for TV2 Danmark, og vi siger... God aften. Ja, tack så mycket för ikväll grabbar. Den danska TV tackar för det. God aften.
God aften. Och vi... Har du snus? Ja. Kom så. Tack ska ni ha. Mia, underbar. Håkan, bäst i världen. Puss och kram. Hej då. Vi stänger av. Helvete, Preben.